op, ikke? Ja, ja. Det er jo helt ens. Det er svært at kontrollere trykket på. Og ja, det har vi jo ikke så meget. Lige om lidt, så springer en 16 fra. Men det er ikke noget, der er normalt. Totalt fedt. Skal vi se, om jeg kan trække